pølse! Hej så, velkommen alle sammen. I dag, der skal vi spille noget Tomb Raider, ligesom vi plejer. Og jeg sidder med noget dejligt monster, og vi skal rigtig hygge os. Og jeg skal have sat timeren. Der var lige nogle problemer, fordi jeg var kommet til ubevidst at override det sidste spil. Så jeg blev nødt til at spille det igen for at komme her til igen. Så der er jeg gjort. Og så er vi i gang igen. Og vi skal vist nok herover. Jeg skal lige læse den her bog, kan jeg huske fra I can't believe we're actually on an expedition to find the homeland of my ancestors. Ever since I told Lara the story of Himiko years ago, she's been hunting for its location. I never really gave it much thought. That any of this jeg har tænkt mig at begynde at gå meget efter historien i spillet, og ligesom lad jeg følge lidt med i stedet for at skip hele tiden og sådan noget. Nu kommer jeg lige til at gå ud i spillet. Sådan der. Men i hvert fald and she ruled everything its race touched, from the mountains to the sea and beyond. But one day, Yamatai simply disappeared without a trace. Forgotten in time. Så det var så simpelthen Sam Family Story. Og ja, så og det er så Dennis, der lige kom til at tage sin mic til igen. Fordi han er lidt kluntet. Hvad fuck er det, vi skal? Nå, vi skal herop, okay. Nå ja, han sagde, at han havde fundet noget. Fuck no. Ja. Yeah. Ved du hvad, lille ulv, nu skal du få en pil i panden. Det accepterer jeg ikke. Hvor er du? For fuck's sake. Hvor er du? Så stå der stille. Stå stille, så jeg kan dræbe dig. Hvorfor er der så mange? Så dø da. Hvor nu godt. Fuck! Fucking beast. Ja, jeg har hørt dig. I don't like the sound of that. Hvor fanden? Just head up the hill. Look for the large gate. Fuck af. Could have warned me about the wolves, Doctor. Jeg skal ikke mere spille på grund af, at jeg er bæster. Fascinating. It's really fascinating. I've seen these before. They must be ritualistic. This female image is particularly interesting. Looks like it was made quite recently. By those islanders, no doubt. Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors.
Som I kan se, så har jeg forresten sat subtitles til. For det var der en, der bad mig om. Sådan man kunne følge med i historien. Hvis jeg ikke har fået sagt det. Oh shit. It won't take the fourth. I'll have to find something sturdier to turn it with. Must be something around here we can use. Incredible. Nu ved jeg bare, der kommer en masse fucking ulve. Der kommer en masse fucking ulve. Yes. Fuck nu af. Yeah. Jeg ved om mig. This'll work. Just need a bit more. Yes. Oh, that's what I need. Plan boo. Lara's having a crisis of confidence, so for her sake, I'll keep up a happy face. But something about this expedition has been making me nervous. I have butterflies in my stomach. Feeling of unease. Fuck, let's do that. I don't give a shit. Whatcha? Need to find more. Nej. Nej, herr ulv. Så kommer jeg bare ud af der. Fuck nu af. Virkelig. Bare. Skal jeg gøre det forfra? Bare. Hvor lang tid er der tilbage? 4 minutter! Og 51 sekunder. Hvad? Ved du hvad? Jeg hader ulve. Officielt, jeg fucking hader ulve. Fuck af. Du skal bare fucking dø, man. Fuck dig. Fuck dig. Fuck dig igen. Kraftedeme, mand. Fuck ulve. Lad os tage alle sammen hate på ulve. De er nogle fucking svin. De ødelægger alting. For fanden, så er der flere. Fuck nu af. Jeg trykkede jo F. Fucking ulve. Ja, og ved du hvad? Fuck dig også, mand. Jeg hader dig. Du vil gå ud og sende dit fucking jern selv i en fed nar. Fuck nu dig. Hvor fuck er de? Hvor mange har... Så er jeg gået lidt det forkerte sted hele tiden. For fuck's sake. This'll work. Just need a bit more. Hvor meget fucking jern er der brug for?
Ved I hvad, jeg skider en panda, hvis jeg dør igen. Det gør jeg. Hvor fuck er det resten, mand? Tig stille. Nu går jeg ud, og så skider jeg den største panda I nogensinde har set. Fuck ulve.